Forstår ikke, kom nu! Hvad er det, gutter? Kom så, ikke? Kom nu, mand! Kom så! Thank you.
Sådan, så røven på bolddrengen. I oprykningsspillet har Sydvest udlejet til Eriksen mod Kolding. Det er godt, du lige kan tage med til dig selv nu. Fedt, en gratis show. Tag en kort og lang. 1, 2, 3.
Hurra! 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 Så lange! Hurra! Tillykke med det! Jeg tog turen tilbage i Vandvildsrejdag, hvor du spillede. Jeg synes, du spillede rigtig godt og farlig, som du har taget. Hvordan var det at være tilbage med en grøn trøje på i dag? Ja, med en grøn trøje. Fint. Det var dejligt at være tilbage. Jeg elsker at komme i Vandvildsrejdag. Det er et dejligt stadion, det er altid. Så det er til frem til. Det gjorde det også godt, fordi du spillede godt i dag. Var der nogle særlige ting, du lagde mig til i dagens kamp? Nej, altså vi kommer lidt skidt ud og laver klods og straffe, altså dårlig opdækning, og så scorer de Sten Sikkert, og så kommer vi godt med at styre spillet igen, og så Jan er der altså til sidst, så får de dødbold, og det ene af deres midterforsvar stiger op og scorer, og så igen måske en personlig fejl, hvad kan sige, men vi har også en mulighed for at score selv, så tillykke til Frank, de var skarpest i dag. Jeg synes også, at det er lidt mærkeligt nu også frem. Det var på sidste plads, og vi har ikke vundet så mange kampe. Så ved jeg, hvor jeg er der. Jeg synes, at I er det bedste, at vi har spillet. Jeg tror, at Frank har spillet over i øvnene, og det er en god kamp. Ja, det er så ærgerligt for os, men ja, altså Frank, de knokler på, og som de altid gør. Og så, ja. Hvordan vurderer du frem sådan, ud som de kampe, du har spillet mod andre hold? Er frem så bedre og dårlig, eller den samme? Jeg kan sige, de er ikke slet ikke de dårligste. Jeg vil sige sådan lige i 19 der. Vi har også mødt nogle rigtig gode hold. Måske spiller lidt mere fodbold, men der er ikke nogen rigtig strategi i fodbold. Det er jo vinderen, der har ord. Ja. Så til sidst kunne jeg tænke mig at spørge om, hvad er jeres planer på i år efter oprykning første division, eller hvad er jeres mål i år? Jamen altså, vi selvfølgelig går vi efter oprykning. Vi ved også godt, at der er mange flere penge end os, men vi synes selv, at vi er gode, og det beviser vi også i sidste oprykningsspil, hvor vi blev nummer 4. Og i år er vi endnu tættere på. Jeg har ikke set de andre resultater i dag, men Vi er stærkt hold og spiller godt, så vi skal nok komme med en masse sejre de næste par kampe. Det er sikkert. Super, tak fordi du tog dig til at tage mig videre med sæsonen. Selv tak. Hæmmermelding! Godkendt! Første halvleg var noget slemt broderi, og anden halvleg var rigtig god. Vi vil gerne se banens bedste spiller, Simon. Det var sgu os alle sammen, der stod sammen i dag, og det kunne man virkelig mærke. Det er derfor, vi fik 3 point. Derudover vil jeg lige have med jubelscenen fra Brian Dahlbrug derinde.